Så er John og Nicky klar til at tage en tur på pisten. Lige om et øjeblik, så rejser de sig op. Jeg ved ikke lige, hvad folk de laver. Nu skulle de gerne rejse sig. Jeg tror, de falder i søvn. Kom nu, drenge. Taping Jimbo. Jeg kan godt fortælle, at det er svært at filme, mens man kører. Jeg er rimelig god til at holde ham i centrum. Det var længere ned. Skal Okay. ikke det, Nicky? Jo, kom. Og så kører Frederik baglæns. Ja, ja. Shit, man! John. Ja, det er sgu lige meget. Mine hænder, de fryser ikke. Ikke vælter! Okay.